Sebastian steg ud af Ubervognen foran Grand Palace Hotel med sin troldmandshat på hovedet og en lædertaske i hånden. Han var klædt i skovhuggerskjorte, jeans og enkle læderstøvler. Personalet rørte ikke en finger. I receptionen kiggede direktøren Mads ham op og ned med foragt. Vores værelser er alt for dyre til din profil, sagde han arrogant. Så her er en grum udfordring. Hvis du kan betale for det dårligste værelse, giver jeg dig suiten gratis. Ydmygelsen var offentlig og brutal. Hvad Mads ikke vidste var, at han lige havde udfordret den forkerte mand, for om få minutter ville hele sandheden om, hvem den jævne mand i virkeligheden var, få hele hotellet til at ryste. Kontrasten var skærende. Mens andre gæster steg ud af Mercedes'er, BMW'er og Audi'er, klædt i skræddersyede jakkesæt og med designerkufferter, gik Sebastian med sin gamle lædertaske og et roligt smil om læben. Hans skridt var faste, som en mand, der vidste præcis, hvor han hørte til i verden. I receptionen åndede alt af overdådighed. Bag mahogniskranken stod 3 uniformerede receptionister og ekspederede med professionelle smil. Men da Sebastian nærmede sig, ændrede stemningen sig. Den yngste receptionist, Freja, udvekslede et diskret blik med sin kollega. Et anstrengt smil erstattede det sædvanlige imødekommende udtryk. Den anden medarbejder, en lyshåret fyr på omkring 25 år, lod som om han var optaget af vigtige papirer. Det var her Mads, hotellets direktør, trådte ud fra sit kontor. Mads var 42 år, havde tilbagestrøget hår med gele, et fejlfrit gråt jakkesæt og en arrogance, der lyste ud af ham. Han havde arbejdet på luksushoteller i 15 år og var stolt af at kunne spotte, hvem der hørte til i de omgivelser. Hans øjne scannede Sebastian fra top til tå som en scanner, der beregnede værdi og herkomst. God dag, sagde Sebastian og tog høfligt hatten af. Jeg vil gerne have et værelse i 3 nætter. Mads' smil nåede ikke øjnene. Det var et smil, Sebastian kendte alt for godt. Han havde set det i banker, dyre forretninger og fine restauranter. Smilet fra en, der allerede havde dømt og fældet dom. Selvfølgelig, herre. Mads holdt en bevidst pause. Har de en reservation? Nej, jeg kom direkte fra Jylland. Jeg tænkte, at jeg kunne få et værelse med det samme. Andre gæster begyndte at lytte med. En elegant dame hviskede noget til sin mand. En forretningsmand i mørkeblåt jakkesæt holdt op med at kigge på sin telefon. Receptionen, der før zoomede af normal aktivitet, koncentrerede nu opmærksomheden om dette usandsynlige møde. Mads tjekkede computeren med teatralsk langsomme bevægelser. Hans fingre tastede uden hast, som om hver tast var en hammer, der byggede en mur af ydmygelse. Vores værelser er ret specifikke, sagde han og lagde vægt på ordet med hån. Vi har kun suiter ledige. De koster 4,5 kroner i døgnet. Beløbet blev udtalt som en endelig dom. Mads forventede at se Sebastian trække sig tilbage med stammen og undskyldninger om, at han var gået forkert. Nogle af de ansatte rykkede diskret tættere på, nysgerrige efter at se, hvordan denne pinlige situation ville ende. Sebastian nikkede blot, som om beløbet var helt rimeligt. Det er fint. Du kan reservere det til 3 nætter. Forvirringen i Mads' ansigt varede kun et sekund, før den blev erstattet af et endnu mere kynisk smil. Han lænede sig let over skranken og indtog en territoriel holdning for at markere, hvem der bestemte. De forstår vel, at vi har brug for garantier, kreditkort, dokumentation for indkomst. Hans stemme blev højere, så andre kunne høre det. Vores gæster plejer at være folk med en vis standard. Sætningen skar gennem luften som en barberkniv. Nogle samtaler stoppede helt. Den akavede stilhed spredte sig som ringe i en sø. Det var her Mads, der mærkede publikums opmærksomhed, besluttede at gå skridtet videre. Ved du hvad, min ven? Mads smilede med en studeret grusomhed og nød hvert ord. Hvis du kan betale for det dårligste værelse kontant her og nu, giver jeg dig suiten gratis. Virkningen var øjeblikkelig. Damen med den dyre taske holdt sig for munden, chokeret over grovheden. 2 forretningsmænd udvekslede ubehagelige blikke. Et ungt par ved elevatoren stoppede op for at overvære den offentlige ydmygelse. Selv de ansatte så pinligt berørte ud over deres chefs opførsel, men ingen turde gribe ind. Mads havde overtrådt en farlig grænse og forvandlet tavse fordomme til eksplicit ydmygelse. Han forventede medskyldig latter eller måske diskret bifald fra de andre gæster. I stedet mødte han misbilligende udtryk og en tung atmosfære af forlegenhed. Sebastian mistede ikke fatningen.
Hans øjne, som havde set meget i livet, mødte Masses med en ro, der slet og ret irriterede direktøren. Der var ingen vrede i det blik, kun den dybe ro hos en mand, der kendte sit eget værd. Hvad koster det dårligste værelse? Spurgte han blot med en fast stemme uden spor af ydmygelse. Mads lå lavt, en ubehagelig lyd, der gav genlyd i receptionen. 1,2 kroner, svarede han, sikker på, at han nu afsluttede denne pinlige forestilling en gang for alle. Hvad Mads ikke vidste, var, at han var ved at være hovedperson i sin karrieres største ydmygelse. Hvad han ikke kunne forestille sig var, at manden foran ham ejede flere penge end mange af de standardgæster, han læflede for. Hvad Mads ikke kunne forudse var, at dette hånende væddemål ville blive hans professionelle livs dyreste fejl. Sebastian stak hånden i baglommen på sine jeans, en enkel bevægelse, der ville få Grand Palace Hotel til at ryste i de næste minutter. Retfærdigheden kommer nogle gange klædt meget enkelt. Mads følte sig på toppen af sin magt. Her stod han, direktøren for et af hovedstadens mest prestigefyldte hoteller, og satte en indtrænger på plads foran et publikum af fornemme gæster. Det var præcis til øjeblikket som dette, han var blevet ansat for at opretholde etablissementets standard. 1,2 kroner, gentog han og smagte på hver stavelse. Kontant, selvfølgelig. Vores hotel tager ikke mod afbetaling. Ordet afbetaling blev udtalt med så meget foragt, at det føltes som om det snavsede luften til. Nogle gæster flyttede sig ubehageligt i deres sæder. En lyshåret erhvervskvinde, der ventede i sofaen, udvekslede et sigende blik med sin kollega, som om hun sagde, sikke en pinlig situation. Sebastian forblev ubevægelig med hatten i hånden og kiggede Mads direkte i øjnene. Der var hverken udfordring eller underkastelse i det blik, kun en dyb ro, der begyndte at irritere direktøren. Det er i orden, sagde Sebastian blot. Jeg tager væddemålet. Mads blinkede 2 gange, som om han ikke havde hørt rigtigt. Han havde forventet bønner, undskyldninger, måske et skamfuldt tilbagetog. Alt andet end denne foruroligende ro. De accepterer. Masses stemme steg en halv tone og afslørede den første revne i hans selvsikkerhed. Jeg accepterer. Hvis jeg kan betale de 1,2 kroner kontant, giver de mig sutten gratis. Det var det, de sagde, ikke sandt? Der var nu fuldstændig stille i receptionen. Selv de ansatte var holdt op med det, de var i gang med for at lytte. Situationen var løbet Mads af hende, men han kunne ikke længere trække sig foran alle disse mennesker. Perfekt, sagde han og fremtvang et selvsikkert smil. Men når de ikke kan betale, skal de forlade stedet med det samme. Og vær venlig at bruge bagudgangen. Vi ønsker ikke flere pinligheder. Den unødvendige grovhed i den sidste sætning fik flere gæster til at udveksle misbilligende blikke. En mand på omkring 60 år murede tydeligt generet til sin kone. Sikke en mangel på dannelse. Men Mads var blindet af sin egen arrogance og ude af stand til at se, at han var ved at miste sympatien hos selv sine egne kunder. Sebastian nikkede roligt og begyndte at gå mod den nærmeste sofa, hvor han stillede sin lædertaske. Bevægelsen skabte en lille sitren i receptionen. Alles øjne fulgte godsejerens hvert skridt, som om de overværede en duel i en westernfilm. Hvad laver de? Spurgte Mads med en skingерstemme, der afslørede hans nervøsitet. Jeg sætter mig lidt, svarede Sebastian og satte sig i sofaen med den naturlighed, man har i sit eget hjem. Jeg skal lige organisere mine papirer. Tanken om, at denne jævne mand rent faktisk kunne have 200 kroner kontant, begyndte at så en lille tvivl i Masses sind, men han rystede hurtigt tanken af sig. Umuligt. Ingen, der ankom i en Uber klædt på den måde, ville have så mange kontanter på sig. Imens åbnede Sebastian roligt sin taske. Lyden af lynlåsen gav genlyd i det tavse rum som en tromme, der bebudede kampens start. Inde i tasken, organiseret med militærisk præcision, lå dokumenter, nogle få sæt enkelt skiftetøj, et gammelt lædertui og en brun kuvert. Mads observerede ham og prøvede at bevare sit selvsikre udtryk, men hans øjne forrådte et stik af nysgerrighed blandet med bekymring. Hvad pokker var der i den kuvert? Sebastian tog kuverten ud med sin sædvanlige ro og begyndte at tælle indholdet. Hans hænder arbejdede præcist og organiserede små stakke på sofabordet. Gud fader, hviskede en dame tæt ved sin mand. Han tæller penge. Informationen spredte sig gennem receptionen som en løbeild. Hoveder blev drejet, samtaler stoppede, og smartphones blev diskret rettet mod sofaen, hvor Sebastian metodisk arbejdede.
Mads mærkede det første stik i brystet. Hans hænder begyndte at svede inde i de usynlige handsker af angst. Alligevel holdt han fast i sin hovne holdning. Penge alene er ikke nok, råbte han tværs gennem receptionen i et forsøg på at genvinde kontrollen. Vi skal også bruge legitimation, pas, kørekort, bevis for indkomst. Sebastian løftede blikket fra kuverten og smilede for første gang siden han var ankommet. Det var et mildt, næsten faderligt smil, der fik Mads til at føle sig uforklarligt lille. Tag det roligt, unge mand. Jeg har det hele her. Ordet unge mand, sagt med sådan en naturlighed og venlighed, ødelagde fuldstændig det manuskript, Mads havde lagt. Hvordan kunne denne mand bevare så meget værdighed midt i så megen ydmygelse? Hvorfor var han ikke flov, nervøs eller slået? Det var her Sebastian rejste sig og gik tilbage til skranken. I sine hænder havde han et bundt sirligt foldede sedler og en slidt lædertegnebog. Hans skridt lød som klokkeslag, der varslede noget monumentalt. 1,2 kroner, sagde han, og lagde pengene på skranken med samme naturlighed, som man bestiller en kop kaffe. Lige på øret. Rummet eksploderede i hvisken. Mads stirrede på pengene, som om de var en giftslange klar til at hugge. Hans planer om offentlig ydmygelse var lige styrtet sammen som et korthus, men det værste var endnu i vente. Stilheden var øredøvende. Mads stirrede stift på 100-kronesedlerne, der lå sirligt på skranken, som var de beviser på en forbrydelse, han ikke forstod. Hans hænder rystede let, da han lænede sig frem for at undersøge pengene tættere. Er det 1,2 kroner? Spurgte han med en stemme, der blev mere skinger, end han havde villet. Præcis, svarede Sebastian og tog sine dokumenter op af lædertegnebogen. Pas og sygesikringsbevis. Og her er mit kørekort også, hvis du får brug for det. Mads tog dokumenterne med fingre, der nu var synligt svedige. Sebastian Nielsen, 54 år, født i Herning. Alt virkede normalt, almindeligt, præcis hvad han havde forventet af en jysk bonde. Men pengene foran ham fortalte en anden historie. Receptionisten Freja nærmede sig diskret, nysgerrig efter at se dokumenterne. Andre ansatte placerede sig også strategisk for at observere begivenhedernes gang. Det, der var startet som en rutinemæssig ydmygelse, var ved at forvandle sig til noget fuldstændig uventet. Hvor kommer de penge fra? Spurgte Mads i et forsøg på at genvinde en form for kontrol. Spørgsmålet skar gennem luften som et skud. Flere gæster vendte sig helt mod scenen og opgav ethvert forsøg på diskretion. Erhvervskvinden holdt op med at læse mails. Et par erhvervsfolk afbrød deres samtale midt i en sætning. Selv rengøringspersonalet stoppede op for at kigge. Sebastian smilede igen, det samme faderlige smil, der afvæbnede Mads fuldstændigt. Det er ærlige penge, unge mand. Tjent ved mit ansigts sved. Hvilken slags arbejde? Insisterede Mads, der nu tydeligt ledte efter en uregelmæssighed, en måde at diskvalificere betalingen på og redde ansigt over for kunderne. Jeg er landmand, svarede Sebastian enkelt. Svaret fremkaldte undertrykt fnis blandt nogle gæster. Mads mærkede en bølge af lettelse. En landmand, selvfølgelig. Sandsynligvis en lille gårdmand, der havde solgt nogle få kreaturer, og nu troede han havde ret til at frekventere luksushoteller. Landmand, gentog Mads, og genvandt noget af sin arrogance. Og hvad laver en landmand på et hotel som dette? Spørgsmålet blev stillet med så meget hån, at flere i receptionen flyttede sig ubehageligt. En mand i mørkeblåt jakkesæt murede noget til sin kone om mangel på dannelse, men Mads var besluttet på at genvinde kontrollen. Jeg er her til auktionen, svarede Sebastian roligt. Hvilken auktion? Auktionen over elite-avlskvæg. Den finder sted i morgen i kongresscentret. Mads rynkede panden. Han kendte ikke detaljerne om kvægauktioner, men forestillede sig, at det var små, landlige begivenheder for jævne folk som manden foran ham. Og hvor meget har de tænkt dem at bruge på den auktion, spurgte han dryppende af ironi. Det afhænger af de dyr, der er til rådighed, svarede Sebastian. Men jeg har taget nok med til nogle gode avlsdyr. Og hvad koster sådan en avlsdyr? Sebastian holdt en pause, som om han regnede efter i hovedet. Det varierer meget. Fra et par 100.000 til beløb, der når op i millionklassen, afhængigt af afstamningen. Informationen landede som en lille bombe i receptionen. Samtalerne dæmpede sig. Mobiltelefoner blev sænket. Alles opmærksomhed vendte sig mod Sebastian med fornyet intensitet. Mads lå højt, en forceret og ubehagelig lyd. Undskyld mig, men påstår de, at en tyr koster millioner af kroner?
Elitedyr, ja. De bedste kan nå imponerende priser, og de har tænkt dem at købe flere af dem. Hvis priserne er gode, ja. Mads rystede på hovedet, som om han havde med en sindssyg at gøre. Min ven, de ankom her i en Uber, klædt som. Det der. Han lavede en nedladende bevægelse mod Sebastians tøj, og de vil have mig til at tro, at de vil bruge formuer på kvæg. Receptionen var nu i total spænding. Det var som at se en bilulykke i slow motion. Alle vidste, at noget forfærdeligt var ved at ske, men ingen kunne kigge væk. Jeg beder dig ikke om at tro på noget, svarede Sebastian. Stemmen var stadig rolig, men med en ny fasthed. Jeg vil bare have det værelse, du lovede. Mads lænede sig over skranken i en truende holdning. Hør her, hr. landmand. Jeg ved ikke, hvilken fantasi det her er, men det her er et seriøst hotel. Vi betjener seriøse mennesker med seriøse penge. Ikke folk, der kommer og tæller historier om milliontyre. Nogle gæster begyndte at røre på sig uroligt. Situationen var tydeligvis ved at løbe løbsk. En ældre dame hviskede til sin mand. Den direktør er meget grov. Men Mads var fortabt i sin egen arrogance, ude af stand til at indse, at han var ved at grave et dybere og dybere hul for sig selv. Pengene ligger der på skranken, sagde Sebastian og pegede på sedlerne. Du indgik et væddemål. En mand, der står ved sit ord, holder sine væddemål. En mand, der står ved sit ord, Mads lå grusomt. En mand, der står ved sit ord, opfinder ikke historier om milliontyre for at gøre sig vigtig. Det var her, Sebastian gjorde noget, ingen havde forventet. Han gik tilbage til sin taske, ledte i nogle sekunder og kom tilbage med en simpel, slidt smartphone. Må jeg foretage et opkald? Spurgte han høfligt. Et opkald til hvem? Snærede Mads mistænksomt. Til min revisor. Han kan opklare et par ting. Mads tøvede. Situationen var ved at glide ham helt af hende, men han havde udstillet sig selv så meget, at han ikke kunne trække sig. Hele hotellets reception holdt øje. At trække sig nu ville være at indrømme, at han havde begået en frygtelig fejl. Ring bare, sagde han og prøvede at lyde selvsikker. Men når den lille historie ikke holder stik, så skrider de herfra i kabinerling. Sebastian nikkede og tastede et nummer. Han satte opkaldet på medhør, og en mands stemme svarede i den anden ende. God dag, Sebastian. Hvordan går det med arrangementet i København? Goddag, hør direktør. Det går fint, tak. Må jeg stille et spørgsmål om vores forberedelser til i morgen? Den samtale, der fulgte, ville for altid ændre livet for alle til stede i receptionen. Hør, revisor, fortsatte Sebastian og holdt telefonen på medhør, så alle kunne høre det. Kan de minde mig om det budget, vi har afsat til auktionen i morgen? Revisorens professionelle stemme gav tydeligt genlyd i det tavse rum. Selvfølgelig, Sebastian. Vi har en betydelig reserve klar til budene. Du sagde, at du ville have en komfortabel margin til de vigtige indkøb. En voksende stilhed lagde sig over lokalet. Mads følte det, som om gulvet var begyndt at skælve under hans fødder. Revisorens respektfulde og professionelle tone var ikke til at tage fejl af. Perfekt, sagde Sebastian roligt. Og betalingerne fungerer som altid. Bankoverførsel eller straksoverførsel som sædvanlig. Ja, præcis. Du har også erhvervskortet til eventuelle mindre behov. Tak, hyre, revisor. Selv tak, Sebastian. Sebastian lagde på og lagde telefonen tilbage i lommen. Receptionen forblev i dødsstille. Alle til stede kiggede på ham, som om de så noget ekstraordinært manifestere sig foran deres øjne. Mads var bleg. Hans hænder rystede synligt, mens han forsøgte at bearbejde det, han lige havde hørt. En betydelig reserve, erhvervskort. Virkeligheden begyndte at ramme hans sind som hammerslag. Det beviser ingenting, stammede Mads, desperat efter at bevare en form for kontrol. Enhver kan få en til at lade, som om de er revisor. Anklagen var så desperat og patetisk, at den fremkaldte misbilligende muren blandt gæsterne. Erhvervskvinden rystede på hovedet i klar afsky. En forretningsmand hviskede til sin kone, sikke en skændsel. Sebastian smilede igen, men denne gang var der noget andet i hans blik. Et strejf af morskab, som om han endelig tillod sig selv at nyde situationen. Du har ret, sagde han. Ord er bare ord. Hvad med noget mere konkret? Sebastian gik tilbage til sin taske og tog en sort lædermappe frem. Han tog nogle sirligt foldede papirer ud, gik tilbage til skranken og rakte dokumenterne til Mads. Kontautskrift fra sidste uge, sagde han enkelt. Mads tog papirerne med rystende hænder.
Hans øjne løb over tallene en gang, 2 gange, 3 gange. Saldoen på kontoen fik hans øjne til at svide. Et 7-cifret beløb, der startede med et 3-tal. Men det var ikke alt. Historikken viste transaktioner, der fik Mads til at synke spyt. Overførsler på 100.000 af kroner, betalinger til leverandører, køb af landbrugsmaskiner, der kostede mere end luksusbiler. Det må være forfalsket, mumlede Mads. Men hans stemme havde ingen overbevisning tilbage. Han vidste, at han klamrede sig til stadig svagere argumenter. Du kan ringe til banken og få det bekræftet, tilbød Sebastian. Jeg har min bankrådgivers kort her. Tilbuddet blev givet med så meget naturlighed, at Mads følte sine ben blive usikre. Han kiggede rundt i receptionen og indså, at han var blevet centrum i en pinlig scene. Alle gæster observerede ham med en blanding af forlegenhed og afsky. Det var her, et elegant par ankom til hotellet. Han i et fejlfrit italiensk jakkesæt, hun i en kjole, der tydeligvis havde kostet en formue. Manden gik direkte mod skranken, men stoppede brat op, da han mærkede spændingen i rummet. Hvad foregår der her? Spurgte manden og kiggede skiftevis på Mads og Sebastian. Mads så en chance for at genvinde noget prestige. Bare en lille misforståelse, hyre. Henrik, sagde han og fremtvang et professionelt smil. Intet, der påvirker vores service. Har Henrik kigget på Sebastian, og hans øjne lyste op i genkendelse. Sebastian Nielsen. Sebastian vendte sig overrasket, og et ægte smil lyste op i hans ansigt. Henrik, sikke en overraskelse at møde dig her. De 2 mænd hilste varmt på hinanden med kram, og de klap på skulderen, der er typiske for gamle bekendte. Mads observerede scenen med voksende rædsel. Hvordan går forretningerne? Spurgte Henrik. Jeg hørte, at du lavede nogle store indkøb ved den sidste auktion i Herning. Jeg fik fat i nogle interessante avlsdyr, bekræftede Sebastian beskedent. Genetikken i de dyr kommer til at gøre en forskel for flokken. Mads følte verden styrte sammen om ørerne på ham. Her stod en af hotellets vigtigste gæster og kendte og respekterede tydeligvis den mand, som han havde brugt de sidste 20 minutter på at ydmyge offentligt. Og, spurgte Sebastian, opdrætter du stadig de araberheste? Altid, svarede Henrik. Jeg har faktisk et føl, der kunne interessere dig, søn af en af mine bedste hingste. Kan du huske afstamningen? Samtalen fortsatte naturligt, men hvert ord var som en dolk i Masses stolthed. Navnene, de underliggende værdier, den gensidige respekt, alt indikerede, at han havde taget fuldstændig fejl. Henrik vendte sig endelig mod Mads, og hans udtryk ændrede sig fuldstændig, da han så den tydelige forlegenhed i direktørens ansigt. Mads, jeg håber, du behandler min ven med den respekt, han fortjener, sagde han med en autoritet, der fik direktøren til at synke tungt. Selvfølgelig, stammede Mads. Vi var bare ved at ordne nogle detaljer omkring opholdet. Hvilke detaljer? Spurgte Henrik, tydeligt mistroisk. Sebastian greb ind med sin karakteristiske ro. Den unge mand her indgik et væddemål med mig. Hvis jeg kunne betale 200 kroner kontant for det billigste værelse, ville han give mig suiten gratis. Henrik kiggede på Mads med et udtryk, der blandede vantro og misbilligelse. Indgik du et væddemål med Sebastian Nielsen? Måden han udtalte navnet på, med en respekt, der grænsede til ærefrygt, fik Mads til at indse, at han havde begået en meget større fejl, end han havde forestillet sig. Jeg vidste det ikke. Vidste hvad? Henrik var nu synligt irriteret. Vidste ikke, at du havde at gøre med en af landets mest respekterede godsejere. Hvert ord fra Henrik var som en hammer, der nedbrød de sidste rester af Masses professionelle værdighed. Hele receptionen overværede hans offentlige deroute med en blanding af fascination og rædsel. Sebastian lagde en hånd på Henriks skulder. Tag det roligt, ven. Fyren passede bare sit arbejde. Men Henrik var ikke villig til at lade det passere. Passede sit arbejde ved at ydmyge kunder baseret på deres udseende. Mads, ved du overhovedet, hvem denne mand er? Mads rystede på hovedet, slået. Så lad mig præsentere ham, sagde Henrik med en stemme fyldt med højtidelighed, der fik hele receptionen til at lytte efter. Dette er Sebastian Nielsen, ejer af Guldvangen Gods, en af de mest respekterede landbrugsbedrifter i landet. Afsløringen ramte Mads som en lavine. Guldvangen, mumlede en dame i sofaen tæt ved. Er det ikke den gård, der altid er med i reportagerne om moderne landbrug? Præcis, bekræftede Henrik,
tydeligt tilfreds med at se genkendelsen vokse i ansigterne på de tilstedeværende. Sebastian er en reference inden for genetisk forædling. Hans dyr bliver eksporteret til flere lande. Mads var hvid som et lagen. Hans ben rystede, og han måtte støtte sig til skranken for ikke at falde. Virkeligheden ramte ham som en bygning under nedrivning. Hvert ord fra Henrik var et slag mod de sidste rester af hans arrogance. Har du hørt om det program, han udviklede? Fortsatte Henrik og henvendte sig nu til hele rummet. Det revolutionerede kvæggenetikken i Nordeuropa. Nogle gæster begyndte at hviske sammen. En erhvervskvinde tjekkede hurtigt sin telefon, sandsynligvis for at søge information. En forretningsmand mumlede til sin kone, Guldvangen. Det navn lyder bekendt. Lad nu det ligge, Henrik, sagde Sebastian med en diskret bevægelse med hånden, som om han forsøgte at undgå emnet. Jeg vil ikke lade det ligge, udbrød Henrik. Sebastian har udviklet teknikker, der bliver studeret på internationale universiteter. Virkningen var øjeblikkelig. Flere gæster stoppede fuldstændig deres gøremål for at lytte. Erhvervskvinden, der tjekkede sin telefon, udbrød lavt. Gud, det er sandt. Han står her i søgeresultaterne. Mads følte det, som om han var i et mareridt. Internationale universiteter, revolutionerende teknikker. Manden, han havde ydmyget de sidste 20 minutter, var en verdensomspændende autoritet inden for sit felt. Henrik, vær sød, greb Sebastian ind, synligt flov over opmærksomheden. Det er nødvendigt, udbrød Henrik, der nu var tydeligt krænket over den behandling, Sebastian havde fået. Dette hotel skal vide, hvem de har med at gøre. Mads forsøgte at genvinde en form for kontrol. Jeg vidste det ikke, hvis de havde legitimeret dem. Legitimeret sig? Henrik afbrød ham brat. Skal Sebastian legitimere sig for at blive behandlet med almindelig høflighed? Hvilken slags etablissement driver I her? Spørgsmålet skar gennem luften som en klinge. Andre gæster begyndte at stirre på Mads med klar misbilligelse. En ældre dame rystede på hovedet. Erhvervsparret udvekslede sine blikke, som om de satte spørgsmålstegn ved hotellets kvalitet. Det var her, receptionisten Freja forsigtigt nærmede sig Mads. Har direktør, hviskede hun. Der er en herre her, der siger, han skal tale med hyr. Sebastian med det samme. Mads vendte sig og så en mand på omkring 4 år i mørkt jakkesæt nærme sig hurtigt. Han bar en lædermappe og havde den selvsikre holdning hos en, der er vant til at håndtere store handler. Sebastian, sagde manden direkte til godsejeren. Jeg er Mark Olesen fra Olesen Co. Auktioner. Jeg er nødt til at tale med dig om nogen af lottet i morgen. Sebastian hilste varmt på manden. Mark, hvordan går det? Er der problemer med arrangementet? Ikke ligefrem et problem, svarede Mark og åbnede sin mappe. Det er bare det, at vi har modtaget nogle forhåndsbud på avlsdyr, som vi ved har din interesse. Vi vil gerne give dig forkøbsret, før vi åbner for andre købere. Hele receptionen holdt vejret. Forhåndsbud, forkøbsret for Sebastian. Hvilket beløb taler vi om? Sebastian rynkede panden. Godt over markedsgennemsnittet, fortsatte Mark. Nogle af lottene har allerede fået bud i millionklassen. Mads blev nødt til at sætte sig ned. Hans ben kunne simpelthen ikke bære ham mere. Millioner for dyr, som Sebastian var interesseret i at købe. Og manden, som han havde behandlet som en tigger, diskuterede disse beløb, som om de var fuldstændig normale. Jeg vil tænke over det, sagde Sebastian. Jeg er nødt til at vurdere dyrene personligt før enhver beslutning. Selvfølgelig, svarede Mark. Du bor her på hotellet. Jeg kan hente dig i morgen tidlig, så vi kan køre sammen til udstillingscentret. Faktisk, Sebastian kiggede på Mads med et mildt smil. Jeg er stadig ved at løse nogle detaljer omkring opholdet. Mark fulgte Sebastians blik og mærkede straks spændingen i rummet. Er der et problem her, Sebastian? Henrik kom ham i forkøbet. Direktøren her indgik et væddemål med Sebastian. Hvis han kunne betale 1,2 kroner kontant for det billigste værelse, ville han få suden gratis. Mark kiggede på Mads med et udtryk af absolut vantro. Et væddemål med Sebastian Nielsen? Han udstødte en vantro latter. Du ved godt, at han er en af vores største kunder, ikke? Informationen ramte Mads som et slag i maven. En af de største kunder ved regionens vigtigste auktion. Faktisk, fortsatte Mark, plejer hos Sebastian at foretage betydelige investeringer ved vores arrangementer. Ved den sidste auktion i Jylland flyttede hans indkøb imponerende beløb. Receptionen var nu i fuldstændig stilhed. Selv rengøringspersonalet var stoppet op for at lytte,
Omfanget af Mads' fejl blev tydeligere for hver afsløring. Sebastian forblev dog i sin karakteristiske ro. Mark, Henrik, jeg takker for støtten, men lad os løse det her i al ro, sagde han og vendte sig mod Mads. Fyren indgik et væddemål. Jeg betalte de 1,2 kroner, nu holder han sit ord. Mads kiggede på pengene, der stadig lå spredt på skranken. 1,2 kroner, som repræsenterede mindre end det, Sebastian sandsynligvis brugte på en enkelt forretningsmiddag. Han havde væddet mod en mand, der flyttede formuer uden at blinke. Suiten, mumlede Mads. Hans stemme var næsten uhørlig. Hvad sagde du? Spurgte Sebastian høfligt. Præsidentsyten, gentog Mads højere denne gang. Den står til deres rådighed. Men Sebastian var ikke færdig endnu, og den største afsløring var stadig i vente. Sebastian gik roligt hen til det sted, hvor han havde efterladt sin taske, og tog en brun lædermappe frem, tydeligvis gammel, men velholdt. Stilheden i receptionen var absolut. Enhver bevægelse fra godsejeren blev observeret med den intensitet, man har, når man ser afslutningen på en spændingsfilm. Før jeg tager imod syten, sagde Sebastian og gik tilbage til skranken, skal jeg lige afklare en ting. Mads observerede ham med opspilede øjne som et trængt dyr, der ikke vidste, hvorfra det næste slag ville komme. Hans hænder rystede synligt, mens han forsøgte at bevare en form for fatning foran gæsterne og personalet. Du havde ret i én ting, fortsatte Sebastian og åbnede mappen. Jeg burde faktisk have legitimeret mig fra starten. Henrik og Mark udvekslede nysgerrige blikke. Hvad mere var der at afsløre? Hvad kunne være mere imponerende end det, der allerede var blevet sagt? Sebastian tog et officielt dokument ud af mappen med stempler og segl, der glimtede under lyset. Han rakte papiret til Mads, som tog imod det med rystende hænder. Du må gerne læse det højt, så alle kan høre det, foreslog Sebastian venligt. Mads kiggede på dokumentet, og hans ansigt blev endnu blegere, hvis det overhovedet var muligt. Hans hænder begyndte at ryste så meget, at papiret flagrede som et blad i vinden. Jeg kan ikke, stammede han. Henrik gik tættere på og tog dokumentet ud af hænderne på Mads. Lad mig se det, sagde han og rettede på sine briller. Hans øjne løb over dokumentet en gang, så en gang til, og så spærrede han dem op i total overraskelse. Gud, Sebastian, det har du aldrig fortalt mig. Hvad er det? Spurgte Mark nysgerrigt. Henrik rømmede sig og stillede sig op, så alle kunne høre ham tydeligt. Ejerbevis, annoncerede han højtideligt, registreret hos tinglysningen i København. Receptionen lænede sig kollektivt frem som et publikum, der ventede på finalen i en forestilling. Ejer, Sebastian Nielsen, fortsatte Henrik. Stemmen voksede i volumen og beundring. Ejendom, Grand Palace Hotelbygningen samt de tilstødende grunde på Vesterbrogade. Virkningen var som en eksplosion i receptionen. Flere personer udstødte overraskede råb. Erhvervskvinden tabte sin mobil. En forretningsmand fik kaffen galt i halsen. Mads vaklede bogstaveligt talt baglæns og måtte støtte sig til væggen for ikke at falde. Er han ejeren af hotellet? Udbrød en dame med en skingerstemme af chok. Mark stod målløs og kiggede skiftevis på dokumentet og på Sebastian. Sebastian, hvornår købte du Grand Palace? For 3 år siden, svarede Sebastian roligt, som om han talte om vejret. Den tidligere investorgruppe havde økonomiske vanskeligheder. Det var en interessant investering. Mads følte det, som om verden drejede den forkerte vej. I 20 minutter havde han ydmyget, spottet og været respektløs over for selve ejeren af det hotel, hvor han arbejdede. Manden, der indirekte underskrev hans lønsedler. Manden, der kunne fyre ham med et enkelt vink. 3 år, mumlede Mads for sig selv. 3 år præcis, bekræftede Sebastian. Siden da har jeg fulgt de månedlige rapporter om hotellets drift, kundetilfredshed, servicekvalitet, personalets præstationer. Hvert ord var et stød i hjertet på Mads. Månedlige rapporter. Ejeren fulgte med i alt. Og han, Mads, havde lige leveret det værste eksempel på kundeservice i etablissementets historie. Henrik rystede på hovedet, stadig i vantro. Sebastian, hvorfor har du aldrig fortalt mig, at du havde købt Grand Palace? Jeg foretrækker at holde mine byinvesteringer adskilt fra mine landbrugsforretninger, forklarede Sebastian. Desuden kan jeg godt lide at vurdere, hvordan tingene fungerer, når ingen ved, hvem jeg er. Det er den bedste måde at se den sande kvalitet af servicen. Sætningen ramte Mads som et lyn. Sebastian havde testet hotellet med vilje, og Mads var dumpet med et brag.
Mark kiggede stadig på dokumentet med fascination. Hvor meget kostede den overtagelse, hvis man må spørge? Det var en betydelig investering, svarede Sebastian diplomatisk. Betydelig. For en mand, der talte om millioner, som var det småpenge, betød betydelig en astronomisk formue. Mads blev nødt til at sætte sig på en stol i nærheden, før hans ben gav helt efter. Og det mest interessante, fortsatte Sebastian og lagde dokumentet tilbage i mappen, er, at jeg hver måned modtager rapporter om den fremragende servicekvalitet hos vores direktør, Mads. Mads følte blodet fryse til is i sine år. Rapporterne, han havde selv skrevet de rapporter, fyldt dem med ros til sit eget arbejde og opfundet historier om tilfredse kunder og enestående service. Meget kreative rapporter, tilføjede Sebastian med et smil, der ikke nåede øjnene. Hele receptionen betragtede nu Mads, som var han et sjældent dyr i en zoologisk have. Ydmygelsen var komplet, total, ødelæggende. Han var blevet fanget i ikke bare at behandle en kunde dårligt, men at behandle selve sin chef dårligt, mens han systematisk løj om sin egen professionelle præstation. Hør, Sebastian, mumlede Mads. Stemmen var en desperat hvisken. Jeg vidste det ikke. Jeg beder dem. Sebastian betragtede ham i et langt øjeblik. Hans rolige øjne studerede manden, der havde forsøgt at ydmyge ham offentligt. Hele receptionen ventede i spændt stilhed på, hvad der nu ville ske. Retfærdigheden var ankommet, og nu var det tid til den endelige dom. Stilheden i receptionen var øredøvende. Alle til stede holdt vejret for at se, hvordan Sebastian ville håndtere situationen. Mads var synligt knust, hans hænder rystede, mens han ventede på den dom, der ville definere hans fremtid. Sebastian gik langsomt rundt om skranken. Hans skridt gav genlyd på marmorgulvet, som tikken fra et ur, der talte de sidste sekunder af Mads' karriere. Da han endelig stoppede foran direktøren, var hans øjne rolige, men bar vægten af en beslutning, der allerede var truffet. Mads, sagde Sebastian med en blød, men fast stemme. For 3 år siden, da jeg købte dette hotel, havde jeg en vision. Jeg ville skabe et sted, hvor alle mennesker blev behandlet med værdighed og respekt, uanset deres udseende eller herkomst. Mads sank spyttet, ude af stand til at finde ord. Jeg ansatte dig, fordi jeg troede på dine tekniske kvalifikationer. Men det, jeg har været vidne til i dag, går imod alt, hvad dette etablissement skal repræsentere. Henrik og Mark observerede i respektfuld stilhed. De andre gæster var rykket diskret tættere på og dannede en halvcirkel om scenen. Selv personalet, receptionister, vagter, rengøringsfolk var stoppet for at overvære dette historiske øjeblik. Du har ikke bare været respektløs over for mig som kunde, fortsatte Sebastian. Du har afsløret en karakter, der ikke kan repræsentere dette hotels værdier. Hvordan ville du behandle andre gæster, der ankom i enkelt tøj? Arbejderfamilier, ældre pensionister, der har sparet op til en særlig anledning. Hvert spørgsmål var som en klinge, der skar i det, der var tilbage af Mads' professionelle værdighed. Han forsøgte at tale, men kun uforståelige lyde kom ud af hans hals. Men det, der skuffer mig mest, Sebastians stemme fik en fasthed, der fik hele receptionen til at lytte endnu mere intenst, er de rapporter, du har sendt hver måned. Rapporter fyldt med falske oplysninger om din egen præstation, mens du har behandlet kunderne på denne måde. Mads lukkede øjnene, vidende at hans karriere var slut. Da han åbnede dem igen, mødte han Sebastians milde blik. Jeg beder dem, hoved Sebastian, mumlede han endelig med knækket stemme. Jeg har en familie. Jeg har brug for dette job. Sebastian nikkede langsomt. Jeg ved, du har en familie, Mads, og det er præcis derfor, jeg vil give dig en mulighed. En overrasket hvisken løb gennem receptionen. Mads kiggede op. En gnist af håb glimtede i hans desperation. En mulighed, gentog han, næsten ude af stand til at tro det, han hørte. Du bliver overflyttet, annoncerede Sebastian roligt, til min gård i Jylland. Du starter som administrativ assistent med en løn, der passer til den nye funktion. Der vil du lære om ydmyghed, ærligt arbejde og hvordan man behandler alle mennesker med respekt. Forslaget var på samme tid en straf og en chance for oprejsning. Mads ville blive degraderet voldsomt, men han ville beholde et job og muligheden for at genopbygge sit liv. Hvis du om et år viser, at du virkelig har ændret dig, fortsatte Sebastian, kan vi tale om din tilbagevenden til hotelbranchen, men i en stilling, hvor du lærer at tjene, ikke at ydmyge.
Mads nikkede ivrigt, tårer af lettelse og skam løb ned af hans ansigt. Ja, herre. Ja, jeg tager imod det. Tak for den anden chance. Sebastian vendte sig mod receptionisten Freja, som havde overværet hele scenen med opspilede øjne. Freja, du overtager midlertidigt ledelsen, annoncerede han. Jeg bemærkede, hvordan du forsøgte at bevare dannelsen, selv i en pinlig situation. Det vidner om karakter. Freja stod målløs, næsten ude af stand til at tro på den uventede forfremmelse. Tak, herre. Jeg vil gøre mit bedste. Det er jeg sikker på, du vil, smilede Sebastian. Og den første beslutning, jeg vil have dig til at træffe, er en klar politik. På dette hotel bliver alle kunder behandlet med den samme respekt, uanset deres udseende. Ja, hyre. Det vil være en ære at implementere den politik. Henrik nærmede sig, tydeligt imponeret over, hvordan Sebastian havde håndteret situationen. Sebastian, du overrasker mig altid. Mange mænd i din position ville bare have fyret medarbejderen. En fyring vil være den lette vej, svarede Sebastian. Men det lærer man intet af. Mads kommer til at lære i praksis, at sand succes kommer af karakter, ikke arrogance. Mark rystede på hovedet i beundring. Det er derfor, du er så respekteret i forretningsverdenen, Sebastian. Du ser ud over det åbenlyse. Sebastian tog sine 1,2 kroner tilbage fra skranken og gav dem til Freja. Brug disse til et kursus i ekstraordinær service for hele teamet. Jeg ønsker, at denne episode bliver den sidste af sin slags. Det bliver gjort, hør. Mads nærmede sig forsigtigt. Sebastian. Hvornår skal jeg møde i Jylland? På mandag, svarede Sebastian. Min forvalter Hur Jensen vil lære dig, hvad ærligt arbejde betyder. Han er 70 år og har mere visdom end mange direktører, jeg har kendt. Mads nikkede for første gang med ægte ydmyghed. Tak for den anden chance her. Jeg lover, at de ikke vil fortryde det. Sebastian lagde en hånd på sin tidligere direktørs skulder. Mads, alle fortjener en chance for oprejsning. Hvad du gør med den chance, afhænger helt af dig selv. Henrik smilede og henvendte sig til gæsterne, der kiggede på. Mine damer og herrer, de har lige overværet, hvordan en sand leder løser konflikter med retfærdighed, men også med barmhjertighed. Receptionen brød ud i spontant bifald. Gæster, ansatte, selv folk, der var stoppet op på fortovet for at kigge ind gennem glasdørene, alle klappede af denne ekstraordinære demonstration af visdom og menneskelighed. Sebastian satte hatten tilbage på hovedet og tog sin lædertaske. Nå, sagde han til Henrik og Mark. Skal vi gå op? Vi har en auktion at planlægge i morgen, og jeg mangler stadig at gennemgå nogle detaljer om dyrene. Mens de tre gik mod elevatoren, fulgte hele receptionen dem stadig med beundring. Sebastian havde forvandlet det, der kunne have været en simpel hævn, til en livslektion for alle til stede. Den sande retfærdighed var ikke bare sket. Den var blevet serveret med visdom, medfølelse og storheden hos en mand, der forstår, at sand magt ligger i at løfte andre, ikke i at ydmyge dem. Og således lærte den jævne landmand fra provinsen alle, at sand rigdom ikke måles på penge i banken, men på hjertets størrelse og den måde, vi behandler vores medmennesker på. For karakter kan ikke købes for penge. Den bygges med værdighed. Ægte rigdom er, hvordan du behandler dem, der ikke behøver at imponere dig.